Hvis man spørger nogle mennesker om generelt, hvad de tror, hvordan EU startede, så den lidt ældre generation vil nok sige, eller vil højst sandsynligt sige, at det startede med en kul- og stålunion, en handelsaftale mellem Tyskland og Frankrig. Hvis man er yngre, så vil man muligvis sige, det ved jeg ikke en pind om. Jeg tror lige, at jeg vil gå ud og lave en voxpop, og så kan vi se, hvad folk svarer generelt. Hvordan startede EU? Hvad var nu? NY? Hvordan startede EU? Nå, EU. EU. Jamen, det startede jo med... Nej, det har vi snakket om. Det startede jo med... Kul- og stålunionen. Var der ikke nogen forløber for det? Nej, ikke så vidt jeg husker. Men jeg vil gerne lige prøve at tage dig med et lille skridt bagud, for så vil jeg vise dig, hvordan det i virkeligheden var CIA, der startede EU. Hvis man går tilbage til 2. verdenskrig, til slutningen af 2. verdenskrig i 1949, så var der en meget kraftig bevægelse, som forsøgte i nogle lande, nogle mennesker i nogle lande, arbejdede intenst på at skabe et United States of Europe. Og den organisation, der først og fremmest stod bag, og som fundede hele den her bevægelse, det var CIA. CIA oprettede en organisation i Europa, der hed The European Movement. Den var CIA, støttet CIA finansieret. De ansatte, som der står i for eksempel avisen The Telegraph, en polsk politiker, som hed Josef Rettinger. Det var ham, der startede den gruppe, der hed Bilderberg, som er sådan en meget kontroversiel gruppe, hvor alle verdens mest indflydelsesrige politikere og finansfolk og inden for industri og også kultur, men også pressen, mødes hemmeligt. Hemmeligt forstået på den måde, at der ikke kommer noget ud i pressen om, hvad de taler om. Det er sådan set ikke hemmeligt, at de mødes, men det var det til at starte med. Den startede i 1954. Så Josef Rettinger er en meget vigtig person i det her spil, i det her med EU. Han var, ifølge The Telegraph og ifølge mange andre steder, CIA's hired hand. Han var ansat og på lønningslisten for CIA. Han arbejdede gennem European Movement for at samle de ledende politikere og skabe et United States of Europe. Nå okay, jamen det er der vel ikke noget galt i, hvis motivet er godt nok, kan du sige. Det er det. Det er lige præcis det. Hvad var motivet? Hvad er planen bagved? Hvordan arbejder de? I The Telegraph, den her artikel, som jeg viser dig her. Den her artikel er fra The Telegraph. Og